Velkommen til del 2 af denne lille serie af videoer omkring riflen Schulze Larsen M100DL. I denne video skal vi gennemgå de arbejdsprocesser, jeg har været igennem i forbindelse med, at skæftet er blevet renoveret. Det vil sige, at riflen har været skilt ad, skæftet er slebet ned og har efterfølgende fået klar olie igen. Allerførst blev riflen naturligvis skilt ad. Dernæst tørrede jeg skæftet af med mineralsk terpentin, og det gjorde jeg, fordi jeg havde et håb om, at det kunne fjerne nogle af de olierester, da jeg sad på skæftet, således at der var det mindre at slibe af. Aftørringen med mineralsk terpentin var dog ikke helt så effektiv, som jeg håbede på. Der sad stadigvæk en del olierester på skæftet, som jeg efterfølgende måtte slibe af. Det gik dog op for mig under aftørringsprocessen, at nogle af oliedelene nok blev opløst, og som det ses på billedet her, så kunne man altså krasse olien af med en negl. Efter aftørringen blev skæftet slæbet ned 2 gange med sandpapir af korn 240. Olieresterne sætter sig ret hurtigt i så fint sandpapir, så der går en del sandpapir til. Her ses det midlertidige resultat efter at skæftet er slæbet ned 2 gange. Skæftet er på billederne her tørt af med en fugtig klud. Langt de fleste olierester er nu fjernet. De få brugsridser og mærker, som skæftet havde, har jeg rejst op med en fugtig klud og en varm lodkolbe. Efter at alle mærker er rejst op, blev slibningen gjort færdig med sandpapir i henholdsvis korn 800 og afslutningsvis korn 1000. På billederne her ses det færdige resultat efter indslibning. Skæftet er nu færdigslebet og klar til, at man bygger bunden op igen. Skæftet står herved altså fuldstændig ubehandlet. Efter indslibning blev skæftet behandlet 2 gange med grain sealer. Først påføres grain sealer, hvorefter hele skæftet slæbes ned, og efterfølgende påføres grain sealer igen, hvorefter det slæbes ned endnu en gang. Jeg valgte at slibe skæftet med korn 800, og jeg tror, man med fordel kan vælge en lidt grovere sandpapir til den del, da det tager meget lang tid at slibe den sidste behandling med grain sealer ned. Grain sealer har til formål at fylde porerne i træet, således at man får en mere ensartet overflade. Afslutningen ved pistolgrebet og ved forskæftet havde meget store porer, så det har jeg mødt over 3 og 4 gange. Her ses skæftet efter 2 gange grain sealer med de før omtalte afslibninger. Overfladen er nu så jævn, at det begynder at reflektere lyset, som det ses her på videoen. Skæftet er nu langt om længe klar til at blive oliebehandlet. Så kom jeg endelig til det punkt, hvor skæftet skulle til at have olie. Jeg har valgt en klar lethærdende olie til skæftet, og det har jeg gjort, fordi at jeg gerne vil have en silkemat finish på skæftet, og dernæst vil jeg gerne have træets naturlige farve og glød frem. Skæftet har de første par dage fået flere gange olie. Det vil sige, at jeg har tørret skæftet over med olie, ladet det stå i 20 minutter, hvorefter jeg har tørret efter endnu en gang. Den første gang det fik olie, ville jeg tro, at det kunne tage 5-6 gange, indtil man ligesom fornemmede, at skæftet begynder at blive mættet. Afslutningsvis har jeg tørret skæftet af med en tør klud, således at vi undgår, at vi får blanke overflader med olie. Den samme proces har jeg så gentaget på dag nummer 2. Her ses så det færdige resultat. Målet var at få en silkemat overflade, samt at strække skæftets detaljer frem. Jeg er rigtig godt tilfreds med det endelige resultat. Det har taget lang tid, men det har helt sikkert været indsatsen værd. Jeg er nu klar til at gå videre til det næste step, som er at få monteret en kikkert, og jeg har i den forbindelse købt en Zeiss 2,5-10x48 T-stjerne fra 1993. Det har jeg gjort, fordi jeg synes, at riflen skal holdes tidstypisk for den alder. Så følg med i det næste afsnit, hvor vi monterer kikkerten.